Jeg kan godt lide at skrive. Altså, det er ligesom at spille musik, ikke? Altså, det er ligesom at improvisere sig igennem et tema. Altså, emnet er givet, men du kan improvisere, du kan bruge alle mulige... Altså, mulighederne er fuldstændig uendelige. Du kan skrive dig ind fra bunden, eller du kan skrive dig ind fra toppen af en historie, ikke? Du skal også kunne skrive en historie for den forudsætningsløse, så han alligevel synes, han har fået noget at vide, men også har læst en god tekst, ikke? Men det, man altid prøver, det er at få den til at svinge, ikke? Altså at få en musikalitet ind i historien, så den kan læses også som en historie. Altså det er jo sådan set ambitionen. Og så det der, at du går ud og møder folk og formidler dem. Nu skal vi så lige have ordnet bilen og hældt benzin på den og pakket en taske og satellittelefon og elektronisk grej og hvad man ellers skal have med. Så kører vi ud lidt blå. Og der ligger så en række aftaler til den første uges tid. Og resten løber vi så op undervejs. Det er også lidt ideen med rejsen, at man lader sig forstyrre af virkeligheden. Jeg er taget med Lasse Ellegaard til Mellemøsten. Lasse skal ud og undersøge forholdene for de kristne minoriteter efter 11. september og Irak-krigen. Jeg vil se, hvordan en korrespondent arbejder, og jeg vil lære noget af en gammel ræv. Vores rejse går gennem Tyrkiet, Syrien, Libanon, Jordan, Israel og Palæstina. Okay. Kender du det der, man har den der smag af rådden fugl i munden? Fy for satan. Og man har ikke nogen tandbørste, det er altså forfærdeligt. Hello. Det var også godt, jeg blev barberet med en ny mand. I'm 100 kilometers from Adana. Yes. But you know, there is, if you, I don't know the Turkish word, but the exhausting pipe. Exhausting pipe.
You know, it's not a big operation. It can be fixed, you know, in 15 minutes or so. Dilek, you're an angel. Thank you. Meget fint. Nå, hvad er det godt? Det lyder da godt. Ja, og det hjalp min indledning. Jo. Skal jeg nok. Og hilse omkring dig, ikke? Okay. Godt. Hej så længe. Jeg var chefredaktøren. Meget begejstret. Det er sjældent, han svinger sig op til at sige sådan et ord som fremragende og sådan noget. Det er ikke hans stil. Men han var i højt humør. And now tensions are rising. Last week, Israel bombed a Palestinian camp in Syria and has today given warning such attacks might well be repeated. That threat from Jerusalem. Altså en korrespondents opgave er jo tit at bare være oversætter af en virkelighed. Jeg synes, de historier, der fremkalder kritik fra både tilhængere og modstandere, altså de historier, som ingen kan sige, den historie var god for os, men hvor begge sider, hvis man nu beskriver en konflikt mellem to sider, hvis begge sider er utilfredse med artiklens budskab, men ikke kan antaste dens indhold, så er det lavet en god historie. Ikke? Fordi så er du ramt den interesse, som jo i virkeligheden hele tiden er den, du har i baghovedet, nemlig læserens interesse. Ikke? Se det. Den bil vil ikke køre. Jamen, vi må tage den af, og så må vi køre videre. Der er ikke andet med den her. Nå, så gik solen ned over vores genvordigheder. Yes, very much so. I think that the Arab world would like to get the U.S. involved. And it seems to me that the United States has to make a calculation of the effect of Israeli actions such as this upon what the United States is trying to accomplish in Iraq. Vi er ankommet til Aleppo, hvor vi skal mødes med Jesper Berg og Johannes Christensen. To af Lasses venner og hjælpere. Jeg fortrød også i øjeblikket. Det øjeblik, jeg havde sagt dobbelt, fortrød jeg det. Jamen, han så lidt bekymret. Han har fået en dobbelt, så han har ikke kunnet være ret. Ja, jeg havde glemt størrelse. Det er godt. Og så skal du have tid til at skrive. Right? Ja. Og derfor så hedder det fredag igen. Så er der en, der hedder Abuna Boutros, som er syrer. Så ham kan vi jo fange der. Og så skal vi op til det der dialogcenter, som hedder Dea Marmusa. Hvis det er fint. Ja, det er simpelthen stort. Og så kører vi til... Kører vi til Libanon, ikke? Lige præcis.
Ese mazot evde evladı diyor. Bara bache yani. Pamuchuni. Altså, hvad nu? Sige. Vi kan ikke holde her. Sige. Okay, kom. Rundt. Ja. Kom lige. Han sover til middag simpelthen. Ja. Ved du hvad, jeg er også enormt bekymret for min historie. Jeg skal simpelthen hjem og begynde at skrive. Så det gør vi. Gå tilbage til hotellet. Du vil ikke op og have katolikken så? Nej. Sure. Ja, fordi jeg har allerede for meget. Altså, jeg har talt med en katolik. Okay, jeg spørger. Klokken 7. We are traveling through the Middle East in order to investigate the conditions of the Christian communities after September 11, after the Iraqi war. There is no tension, there is no obstacles, there is nothing. I mean, and we have the freedom to worship, freedom to talk, to speak, to sing, to have our church activities. Mm-hmm. Why not? We are 21st century. We have to live together peacefully. Altså, man føler sig fandme nemlig lidt som en låsesmed, der skal prøve at dirke folk op, ikke? Ja. Så de siger noget, der de mener, ikke? Men så har han selvfølgelig den pointe, ikke? Jeg er et mindretal, der kommer fra et folkemål. Derfor holder jeg min kæft. Ja. Det sagde han jo ikke selv. Det var et aldrig sagt. Nej, ja. Tiden har forandret sig på den måde, at alle slags beslutningstagere i stigende grad er blevet mediebevidste. Og det vil sige, at de er blevet dygtigere til at manipulere medierne. Det er det, der har forandret sig. Der er det sådan en opgave, synes jeg, for journalistikken, at gå ned og snakke med dem nedenunder, der bliver berørt af de der beslutninger. Jeg siger, hvorfor skal det med? Nej, men altså, jeg spørger dig om, hvorfor det der med Gallipoli skal med. Det har jo ikke en skid at gøre med kristendommen. Ja, det vil jeg tænke over. Vi snakker her om de kristne minoriteter i Mellemøsten, som alle sammen, og det fremgår også af det arbejde, der foreløbig er lavet. De er alle sammen ved at skide tyndt. Hver gang man spørger til dem, hvordan de har det med muslimerne, de har aldrig haft det bedre, påstår de. Ja, det gør du jo altid. Du starter jo altid med at rose, så man ikke bliver vred på dig. Ja, det er klart. Ja, det er fint nok. I lige måde. Hej. Thank you very much. The USA and European countries have to exploit what remains from the Christian people in this area. They have to understand what we are talking.
we want our voice to be heard outside of Syria and to solve everything by dialogue. The dialogue is very important. Sorry, you want to say? Yeah, I was to point out that, sorry, the problem is that Israel will not accept any solution except a full control of Palestine without the Arabs, Ja, du var ikke så imponeret af det? Ej, jeg var overhovedet ikke imponeret af noget som helst. Jeg synes, han var et gammelt fjols. Og jeg er pissetræt af alt det palæstinensersnak. Det er ikke en skid med noget at gøre. Altså, jeg har hørt det en milliard gange. Jeg bliver sindssyg af det. Det er den sædvanlige sang med, at det er Israels skyld det hele, ikke? Om det så er kraftigt med en skorpion i et pensionat over i Jordan, så er det israelens, der har anbragt den der, ikke? Altså, det er virkelig... Det er irriterende. Det er også bare mig, der er pissetræt, ikke? Og når jeg får den der palæstinenser-sang, så bliver jeg sindssyg. Og det er selvfølgelig, fordi jeg har levet med den hver dag i 6 år, ikke? Selvfølgelig har de en pointe i, at der er et kerneproblem omkring den der israelske besættelse og så videre. Men altså, det har ligesom... Det er ligesom gammelt stof. De har en pointe. Er du færdig med det? Nej, det er jeg sgu ikke. Men jeg skal lige samle nogle notater sammen og høre et par bånd og sådan noget, okay, før jeg går videre. Ja. Når man skal have en pause, eller man skal tjekke op på research og så videre, så skal man lukke det ned, og så tage det frem igen. Hvorfor? Fordi de her artikler er så lange, så du... Hvis ikke du laver alle de der overspringshandlinger, kan man godt kalde det, fordi jeg ved jo godt, hvad jeg vil skrive. Men så vil jeg lige gå tilbage og tjekke noterne og tjekke med båndene. Og så gå tilbage til teksten. Ellers risikerer den at ryge ud af en tangent og blive uklar. Jeg drømte, jeg spillede fodbold med Beckham. Det gjorde jeg sgu. Ja, vi var på samme hold. Han kom ind og takkede mig efter kamp. Så jeg var glad for at møde mig og spille med så stort et talent. Talent? Jeg lappede det ind. Du er snart 60, og det er ikke nok at være talent. Jeg er ikke 60, når jeg sover, din idiot. Jeg er 16. Okay. Har du telefon? Ja, det har jeg da. Ring der spørger, om vi kan køre op. Jamen, man kan ikke køre op. Det er 100. Altså, det kan man ikke. Men ved du det, eller ved du? Jamen, det ved jeg, for jeg har gået ned en gang. Jamen, er det fordi, der er trapper eller sådan? Ja, der er trapper. والله يمكن أن تصعد السيارة لماذا لا؟ بعيد. Så må vi for helvede køre op til trappen. بعيد. Think in terms of being with America or being against America, then the risk is to help ideological forces that take a statement against democracy
just in order to react against America. Yeah. And this is not good for us. The Christian monasteries, especially those monasteries in the desert, are visited, respected, protected, appreciated spiritually and culturally by the Muslims. In the Quran, the description of Christians is they have a sweet taste. Folk udtaler sig kun til medier, hvis de synes, de får noget ud af det. Og derfor er det selvfølgelig mediets opgave at sortere, hvad det er, de siger. Og et interviewoffer kan have en opfattelse af virkeligheden, og ham, der interviewer, har researchet sig frem til den stik modsatte opfattelse af virkeligheden. Og folk lyver jo. Altså, det er jo et vilkår. Jeg siger ikke, at folk lyver konsekvent, men de kommer hele tiden med deres egen version af virkeligheden. Og nogle gange lyver de også, hvis de synes, de er nødt til det. Ikke? Og derfor skal journalistik heller ikke give sig ud for at være en sandhed. Det skal give sig ud for at være en oprigtig fremlægning af virkeligheden. Eller en så oprigtig som mulig fremlægning af virkeligheden. Altså ellers så kan du ikke lave journalistik. Hvis ikke du gør dig meget umage for at være objektiv og se en sag fra flere sider, så bliver du propagandør i stedet for rapportør. منو تحت لأنه أنا بقى حافظه رح أعطيك إياه فإذا نصلحه إيه يلا على السريع لميع. This has been my observation so far, that September 11 didn't influence the relations between the groups very much in the Middle East. No, not at all. Not at all. The only thing the only thing September 11 created was some shift in the language, because Osama bin Laden and George Bush, both of these two stupid and fanatic leaders, who are very similar to each other, by the way, made a shift in the language in the whole world. And here it affected a little bit the language, but I don't think September 11 had any real effect, because September 11, I suppose, is an interior problem inside the American system. I don't think we have to do a lot with this. A moment. Den værste form for interview, jeg kender, det er den der aggressive terrierfacon, hvor folk bliver afbrudt. Altså, det er meget brugt i fjernsynet, fordi det er underholdende fjernsyn, fordi konflikter er underholdende fjernsyn. Og skænderier er fantastisk underholdende. Jeg kan huske, da jeg var på TV-avisen, man kiggede altid efter, at man kunne få nogen op at skændes, fordi så lavede man det, der hed godt fjernsyn. Ikke? Og det er jo i virkeligheden det dårligste informationsmateriale, der findes. Det er jo, at folk sidder og hakker af hinanden. Fordi der får man meget lidt at vide, ikke? Så en vigtig evne at have, er at kunne lytte. Også til dem, du egentlig havde lyst til at gå rigtig meget flæsket på, ikke? Det kunne være, at der et eller andet sted lå nogle ting, nogle dimensioner, du ikke havde været opmærksom på, ikke?
skulle næsten købe dig sådan en her. Har du fået en? Nå, var du derhenne? Men der var lukket, så vi fandt en i et forretning over. Og den er fed, hva'? Den er rigtig god. Det er nemlig, fordi den falder vejen. Ja. Så fik jeg også en i Cobra. Men den vil jeg ikke tage på, for det ligner vi sådan en mega pakke. Ja. Den er sgu da fed. Ja. Jeg vil også gerne høre, men det ved jeg ikke, om du kan overskue nu. Sådan en opsummering af, hvor langt du er kommet nu i din efterforskning. Kan du overskue det nu, eller hvad det er? Ja, men altså... Jeg er kommet så langt, så jeg har opdaget, at du kan sige, at jeg er kommet så langt, så jeg har opdaget, at jeg ved ingenting. Sådan er det jo altid. Men jeg er da også kommet så langt, så jeg har fået dementeret nogle forestillinger og bekræftet andre. Det er rigtigt, at de kristne føler sig overset og ikke lyttet til i den vestlige verden. Men det er jo ikke så slemt, som jeg havde måske forestillet mig, hvordan de er presset eller forfulgte lige af det omliggende islamiske samfund. Men der ligger jo en hel masse dagsordner nedenunder det folk siger officielt. Og jo mere officielle de bliver, jo mere de presset. Jo mere officielle de bliver i deres svar og deres sprog, jo mere presset kan man gå ud fra, at de er. Fordi den her del af verden er et sted, hvor man passer på, hvad man siger, fordi også ord er sikkerhedsrelateret. A reminder of our main news. Several rockets have hit a top-security hotel in Baghdad, killing an American soldier and injuring a number of people. The American Deputy Defense Secretary, Paul Wolfowitz, who was staying there, escaped unharmed. The row has broken out in Italy after a judge ruled that all crucifixes must be removed from a school. 6th floor. Going down. Bliver du ikke træt af sådan et rakkerliv, eller hvad? Nej. Det gør jeg sådan set ikke. Altså, det kan godt være sejt, når ens bil hele tiden bryder sammen, ikke? Men ellers er det jo... jeg rejser ikke for sjov, men for at få brændstof til de historier, jeg laver, ikke? Yes, you can. Yes, you can. But I'm just fixing my laundry. Okay? Can you take care of that? Excuse me? Can you take care of my laundry? Okay. Not okay. Yes or no? Månen langsomt hæver, her nogle stykker, der bæver. Okay, sir, fish clean.
Altså, du er mesterlærer. Ja. Og hvad vil det? Ja, så dengang der gik du ind på en provinsavis. En 3-årig lærerkontrakt, ikke? Hvor du altså fik, jeg tror min begyndelsesløn var 450 kroner om måneden, eller sådan noget, 1965, ikke? Og så var jeg uddannet i 68. Var det en god tid? Ja, i levetiden? Ja. Det var rigtig klog. Det var fantastisk. Man var jo på en avis, hvor der ligesom var 16 tomme sider hver dag. Det var bare med at fylde dem, ikke? Så der var alle muligheder for at folde sig ud på sådan et blad. Der var også alle muligheder for at lave alle mulige fejl. Altså min læretid i Roskilde var meget bestemmende for, hvad slags journalist jeg blev. Og samtidig var selvom det var nogle mærkelige folk på den, altså det var åbne mennesker, det var et radikalt blad. Og de der lærermestre, jeg havde, var alle sammen hver på deres måde helt fine, ikke? Hvad er en god lærermester? En god lærermester er en, der giver dig plads og rum og fiduser, men samtidig også er kritisk over for det, du laver, ikke? Altså, hvis jeg skal fremhæve nogen fra den tid, så er det vel en pige, der hed Trille, som var redaktionssekretær, og så en medarbejder, der hed Jeppe, eller Karl Erik Jeppesen. Så nok var den første, der sådan rigtig lærte mig sådan at strukturere min journalistik. Altså, hvad er vigtigt i en historie, hvad er ikke så vigtigt. Og det var ikke sådan noget, han holdt ikke foredrag eller noget. Men mit skrivebord stødte op til hans. Og vi blev meget gode venner. Og så opkaldte jeg sgu min søn efter ham. Ren taknemmelighed. Så nu slæver jeg min søn rundt på det der bondenavn. Jeg har den der... denne her. Det er journalistens bedste ven, ikke? Vi havde jo allerede da jeg var elev, havde vi jo et ordsprog. Uden saks og klister, ingen journalister. Hello, Dr. Arabiat. This is Lasse Ellegaard of Jyllandsposten, Denmark. We met some years ago, a couple of times. And I was thinking if we could meet again, because I'm in Amman, and I would very much like your opinion on the recent development in the region. Okay, could I meet you sometime tomorrow, maybe? I am very grateful for this. Thank you very much. Thank you, bye. Very good. German. This is French and German. French and Danish. English. Denmark. Yes. I'm glad to have these questions from you, and because we would like to have some kind of conversation, dialogue about critical issues. We are, as Muslims, against the tourism, the whole kind of tourism. The tourism, it is against us, not as Muslims. Mm-hmm. It's against us. We are suffering from tourism. Yes. We just ask the Americans. They built their culture on 3 bases. First base is democracy. Second is the freedom. Third, it is human rights. Mm. Where are these things now in their work here in the area, in his behavior here in the area? Jeg er en fattig vandringsmand.
Jeg går fra by til by. Jeg synger som et kloakrør i vildens sky. Jeg er sigøjner, og selvom øjnene er blå, jeg er vist ikke typen, som man kan stole på. You can see in areas such as Trevor Wisconsin, or AMP and convenience stores. Since April, when restructuring talk began. Jeg tror, det kører. Ja, nogle gange så kan man sidde i flere timer og file på sådan en indledning. Man kan ikke komme i gang. Altså, det der anslag, hvis ikke det er der, så det er fuldstændig som at køre ind i en cementblok på en landvej, ikke? Og bilen kan ikke komme udenom. Uanset hvor meget man prøver at bakke og køre frem og bakke igen. Og men her er det gået, som det skulle. Er det med hver eneste artikel, du skriver, eller er det... Altså undtagen, hvis der ikke er tid. Hvis der ikke er tid, så er det jo bare at starte i venstre hjørne og så køre. Altså fordi, så giver det sig selv, at der skal stå noget. Det skal være sendt til bladet inden for den næste halve time. Så kan man jo ikke sidde og rage rundt i 20 minutter. Fordi så... Det kan man jo ikke. Og nogle af de ting, jeg har været gladest for at læse bagefter, det er faktisk dem, der er skrevet på den måde. Jeg husker en gang ved en Bob Dylan-koncert i Göteborg, hvor jeg selvfølgelig blev plørefuld bagefter. Jeg måtte stå op klokken 6 om morgenen for at nå at skrive til klokken 9, hvor der var deadline på Weekendavisen. Der satte jeg mig simpelthen, og det var dengang, det var med rejseskrivemaskiner, papir og sådan noget. Det skulle faxes. Der satte jeg mig simpelthen ned. Jeg vidste simpelthen ikke, hvad der stod i den artikel, før den var skrevet. Og faktisk trykt. Men den var faktisk meget god. Og det er der, hvor du så kører på underbevidst slags bevidsthedsstrøm, som man også genfinder, når man spiller tennis og fodbold og sådan noget. Altså når det rigtig kører. Så ved man heller ikke rigtig, hvilket slag man har slået, før man ser pointet. Altså. Og det er faktisk meget tit, at det hænger enormt godt sammen, når det bliver fabrikeret i den proces. Ikke? Så man sidder her, så er det jo kun udstykning, at det er jo ikke så alvorligt. Den svigter mig nu. Den er færdig med mig. Det kan jeg mærke. Nå. Jeg har taget udstykning, tror jeg, 2 gange. Jamen, det er ikke så galt. Det er jo til at reparere. Ja. Det er små ting. Det skulle helst holde, ikke? 2 gange på samme tur. Ja. Der er ligesom noget i den, der strider imod. Nu begynder at kollapse. Hvis det ikke er andet end udstykning, tror jeg, hvis det ikke er de ædlere dele af motoren eller sådan noget. Okay. Men der er også noget vej med kølersystemet, synes jeg. Jeg synes, den bliver for varm, når den kører op ad bakke. Jeg har opmærksomheden rettet mod den. Ja. Sådan en kærlighedshistorie, der er ved at være slut. Ja. Det er fantastisk. Det er også lidt deprimerende på en måde. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvem der er blevet for gammel, mig eller min bil. Mercedes bliver aldrig for gammel, siger de. Nej, det er det. Så er det sagt. Det er problematisk, fordi jeg skal op på journalisterskolen nu. Og der er jeg nødt til at fortælle dem jo, at da jeg gik på journalisterskolen, der var Lasse det store forbillede. Der var han allerede en legende i dansk journalistik, ikke? Og nu opfatter de mig som en oldsag på journalisterskolen. Hvad betyder det om dig? Så alle macho-mandlige journalister der, de forsøgte at efterstræbe Lasses skrivestil. Det var pigerne gjorde det selvfølgelig ikke. De blev kun bløde i knæene. De forsøgte ikke at efterligne skrivestilen. Så det er min bil, der opdaget, jeg er ved at være for gammel, ikke? Hvad siger du? Jeg siger, du skal holde dig væk fra Vestjerusalem i eftermiddag, fordi der løber en 16-årig kvindelig selvmordsbomber rundt, som man ikke ved, hvor er. Men man ved, hun er der. Okay. Så det er nok bedst at
Bare tage tilbage til hotellet? Ja, nej, det behøver du ikke. Du kan godt gå ned i den gamle by. Der er hun ikke. Er det du sikker på? Bare gå op i det jødiske kvarter. Okay. Og du skal ikke gå derop, hvor vi var. Nej. På Bin Yehuda og op på strøget og hold dig væk fra caféer og sådan noget. Ja. Hvordan ved de, der løber sådan en rundt? Jamen, de har jo et efterretningsnet og et meddelernet, som gør, at de er rimelig velorienterede. Så de ved vel, at pigen er gået ud et eller andet sted fra med kurs mod Jerusalem. Men de ved bare ikke, hvor hun er. Men altså, de ved formentlig fra den flygtningelejr, hun kommer fra, eller hvor hun nu kommer. Ja. Fra deres meddelere der, at hun er på vej. Ja. Det kan være, at hendes fætter er betalt af israelerne. Ja. Det ved man aldrig. Men hun kan være i en hvilken som helst bus. Altså, hun kan være i den bus der. Ja. Det ved man ikke. في كتاب Blood Brothers. I have another book. In French it's okay or just in English? No, English. In English. This is Elias Tchekhour. Can you get him in English in one day or two? In the future, yes. No, not 1 day, 2 days. In a month. In a month? Until they finish the strike and then... So, if you You don't are here have, around, no? If you don't have one difficulty, you have another difficulty. You see? You see? And if you don't have the other difficulty, you have a third difficulty. Well, always. That's our life here, but you know, it's very nice, like this. Yes. Exciting life. It's not in your life in Europe. Very boring. In Europe, what they make with the wall? They demolish it, yes? Here we bring now, we built a new nice wall. Yes. We bring up the wall again. Yes, the Berlin Wall, we make it here. It's the same wall, but in the future, we're going to paint on the wall. It's the same wall, like in Berlin. Exactly. Maybe a little bit. We'll have to develop, you know. We're going to paint Halat al-Salam, the peace symbols on the wall. On our side. On the other side, the Israeli, I don't know what they will paint. Maybe guns or something. Tanks. But on our side, we will paint doves and flags and olive tree. Right? مظبوط. Hvor dakker de nogle alle sammen? Jeg tror, de gør det ud af et problem heroppe. You want a short little? Short, yes. Okay. And you want to cut hair? No, I just want to film if it's okay. مساء الخير. نجيب أفندي مقاسمة السلطة. السلطة أنا وأنتوا في خدمة السلطة. ومطلق. كتبوا قبل ما يتأكد من الحقيقة وإن كان بيجتمعنا ولا لا. سوى من نفسه حاكم. ألو. حكم عليه بالموت. لا لسه. لا. أنا هذا الحكي اللي عندي. بعرفش. حبيت أقوله راح تبع التأمين. يمكن قال مشان الضمير يرتاح، الدنيا فيها حياة وموت. فاتحة لنا. السلام عليكم. عن سفيان هلا. اوكي. Der er simpelthen ikke noget tilbage i hovedet. So how much do I owe you? هيا تفضل. 60 الو. تفضل خالي.
تفضل. السلام عليكم. تفضلوا. كل عام وانت سالم. We cannot enter. What we will do now is that we will postpone our going back until Thursday, so we might have a chance to come here Wednesday. Inshallah, yes. I mean, I have no problems, but my friend have a lot of problems because he doesn't have this Israeli card, you know. Yes, but you know, look with that. We will push for this press card tomorrow and ask for explanation if we're not going to get it. The chief Palestinian negotiator, Saeb Erekat, has described the latest Israeli raid in the Gaza Strip as a war crime and a major breach of the Geneva Conventions. During the night, Israeli troops blew up 3 12-story apartment blocks in Al-Zahra, south of Gaza City. Palestinian radio said 2,000 people had been made homeless, but a BBC correspondent in Gaza says, in fact, the blocks were unfinished and largely empty. An Israeli military official said that some of the buildings had been used to plan an attack on a nearby Israeli settlement on Friday, in which 3 soldiers were killed. In a row over parliamentary freedom in Australia, the government has acknowledged being pressured by China to prevent any disruption of President Hu Jintao's speech to the Australian Parliament on Friday. The Foreign Minister, Alexander Downer, said the Chinese were very preoccupied by the heckling of President Bush, who had addressed the Assembly the preceding day. Nice. So you have your computer. Finally. So you I got a big one. You can write books. You have no excuse not to. Yeah. 36. 36, yeah. 36. 36, yes. Yes. This is Palestine. Yes, it's. I know it, but it's very hard to get. I would like to have one myself, actually. This is my room. These are my books. My dictionaries. Yes. We have had a harsh time, right? Recently. Huh? There's been attacks recently. Huh? In Rafah. In Rafah, yeah. 1 hour far from me. And like what happened at Ares also, it's not new. But what happens, why my mother gets that sick? Whenever if they want to assassinate someone, because we are here just very close to the sea, the planes come, I don't know where from, but we can hear them and we can see them, you know. And then she sees them and she gets so much annoyed and so much scared, and she opens the door and goes to the neighbors and starting talking to them, and then the neighbors bring her back to me, and then I'm running after her, and then her heart is yes, and you know, it's terrible whenever we're having the attacks. It's terrible with her. I keep running after her. I don't know exactly what's happening outside because I'm so much busy with her. So much scared. And sometimes she's having a diarrhea, and it's terrible. She's like a little kid whenever something like this happens. Taxi? Sometimes it's embarrassing. Mercedes is a taxi, can you imagine? So we go to this father's place, not the church, but his house. No, not his house. His office. It's a school. Okay. He's in. For that, when we hear as Christians here in the country that we are persecuted from outside, that you see that Muslims here in the country are destroying slowly the Christianity in the country, and the autonomy itself, you see, are persecuting Christians, we laugh because we live another thing. You see, we live in a special coherence with our brothers in Gaza and in Palestine. We suffered, Christians and Muslims together, but we haven't suffered
from each other. He did not understand my questions, this man. Do you know any... was he correct when he painted this romantic picture of the Christians and the Muslim living in harmony? Yes. Yes. Most people here, they respect Christians and they like them. And as I told you before, they're having such very important positions, whether in the UN or in the other places. And people, the Gaza people, they look at them as if they are higher than them. You know what I mean? Most of them are educated and and they get like good positions and things like this. So people respect them, and most of them are rich too. هاي أنيرة. هاي أنيرة. أنتوا قبال أنيرة بالضبط؟ خلاص ماشي شكرا. الله العليم هاي. هي. هاي أنيرة. يبقى هاد هم لحظة نشوف هلا لازم تطلعوا تقولنا هي وين يمكن. هذا يوم هون خلص. Okay, here we are. So shall I tell him to stay with us? Yes. So, how was your day? Pretty good so far, yes. You are most welcome. Thank you, and thank you for taking your time to see us. I am very glad that you have come. I asked... Danish? Yes. I'm... You get the last card too. No, I think I have... Oh, really? Yes, no. Yes. Thank you. Are you a journalist? Yes. I'm from a Danish newspaper. Big morning paper, actually. And... That's the Ellegard? Yes, that's the Ellegard. So I passed through Gaza and I couldn't recognize it when I saw it 10 years later, actually. Carrots. This is fresh. Oh. But we are always, I think we are the forgotten Christian. The forgotten Christians? Yes. Yes. In what sense? I mean, very few who believe that there are Christians in Gaza. Yeah. Mostly they don't think that we have Christians together. Yes. I am the first and the only advocate for the Islamic Waqf department. Yes. Yeah. Why did they choose you because of religion or? No. Credibility and experience and name, etc. So this is, but not because of the religion. No. I must put the question: Do you feel as Christian that you are related to the Christians in Europe and especially in America? No. I am Arab. Yes. Not at all. We are Arabs. Before I'm a Christianity, I'm Arab. I believe I am nearer to a Muslim Arab than any European. Yes. So what do you think of... We are Arabs. Some of us are Christians, some are Muslim. Yes. That's all. So what do you think of the Christians' behavior towards the Middle East? In America and in Europe? I mean, the Vatican have... Oh, you mean political behavior? Political, like yes. America, we don't like it. You don't like? Sure. Actually, if I'm Muslim, I will hate them. Totally. Because really it's terrible. Yes. I never feel any discrimination, to be honest. I used to work not like this, I used to work like this, by my hair. Even during the first Intifada, I didn't feel any discrimination. People, they respect you because when you respect them, actually. And this is what I like here.
So it's taken here? Yeah. In the house? In the house, yes. Was visiting us on the Easter. Right. Det er altid rart, når historien og virkeligheden ikke passer til arbejdsbeskrivelsen, som man laver den på forhånd. Ikke? Altså hvis ikke man kan lade sig forstyrre af virkeligheden, så er man jo på den for alvor. Ikke? Men det er da rigtigt nok, at man kan da nogle gange læse artikler, hvor man tænker, at den her mand har ikke ladet sig forstyrre. Jeg havde en gammel tante, der blev syg, da hun var 86 år, og lå på Gentofte sygehus. Og man kunne ikke rigtig finde ud af, hvad hun fejlede, men hun var vel formentlig bare angrebet af alderdom. Og jeg kan huske, hun lå sådan under dynen der og kiggede op på mig, og så sagde hun, Lasse, tror du, det er noget, jeg har fået fra de fremmede? Og jeg var fuldstændig forvirret, for jeg vidste ikke, hvad hun mente. Men hun mente altså, at den muslimske grønthandler ned om hjørnet måske havde smittet hende med et eller andet, hun ikke vidste. Og hvor har hun den forestilling fra? Hun var ellers en fornuftig dame. Altså, og der er måske, hvis man overhovedet skal snakke om, at der er en opgave med at rejse rundt og skrive de her ting, så er det vel den at prøve at skubbe til de der fordomme, der er omkring Mellemøsten, ikke? Nej, det er ikke. Jeg er bare træt. Nej. Altså, de der gasser trækker fandme nogle sømmer ud, altså på en sjov måde. Altså, man er simpelthen mere træt, når man kommer ud derfra efter en dag, end man er noget andet sted i verden. Det er meget interessant. Så det der kæmpemæssige åbne fængsel, ikke? Altså 1,5 million, der render rundt, der ikke kan komme ud, og det er en form for sindssyg. Du er sådan blandet ind i, mens du er der. Nå, det er godt. Ja. Det er godt at høre. I lige måde. Vi snakkes ved. Ja, vi gør. Hej. Er det redaktøren? Det var den anden redaktør, ja. Han spurgte, om jeg var i krise. Det var meget sødt. Nej, så er jeg bare træt. Man skal aldrig indrømme over for ledelsen, hvis man er i krise. Kun hvis man er i virkelig krise. Det er vi jo ikke.